Endnu et langt indkast. Daniel Petersen får hættet væk i første omgang. Gode sekvenser herfra. Gæsterne. Her på stolpen. Og så en retur, som ikke rigtig bliver til noget. Igen er det Magdal Hente. Store problemer efter to standardsituationer, Silkeborg. Så igen pres på. På hjørnesparket. Jan Christiansen hætter den ind. Jeg simpelthen ikke får den væk. Jan Christiansen! Og 1-0 til Vestjylland. Jan Christiansen, der ikke har scoret i 75 Superliga-kampe. Får lige højre ben spændt op her af Jesper Bæk, og så fyrer han ellers kanonen af, og den går hen over Nørregård uden chance for ham. Ja, du ser, de vil heller ikke have, de tager den kort, fordi opstillingen er på plads. Så ikke godt udført, men... Så ikke helt vejen ind fra Magdal Hente til gengæld. En mulighed for at gå i gennembrud. Magdal Hente, venstre benet. Bagerliggeren! Det er der at se deres gameplan. Får lige Magdal Hentes fremragende afslutning igen. Ja, nu går han også ud på billedet godt nok, men... Han er ikke meget for at bevæge sig her. Så giver han en god chance af Nicolaj Akker. Og ikke noget straffespark til Robert Skov. Så lad os prøve at se her. Østlig. Ja, han rammer ikke bolden godt. Til gårdsdagens træning og blev faktisk efterfølgende lidt svimmel. Og med to skrubs i hovedregionen i løbet af en uge, så turde man altså ikke at tage nogle chancer. Sune Kielerik. Her til gengæld en hård takling. Men det ender med et hjørnespark. Det var Anders Kure, der kom flyvende der. Jeg kan ikke se på billederne her, om Anders Kure kommer ned og får blokeret. Det gør han måske. Ikke. Men altså, hvis han ikke gør, så er der jo straffespark. Hjørnesparket Jesper Mikkelsen til det mål, og der kommer så udligningen til det. Bærst område. Ja, og det var netop Nicolaj Akker, som fik scoret sit andet sæsonmål og sikke en tiltrængt scoring. Også det er Øssi, der får den snittet videre, men... De positioner, der er vigtige at besætte i situationerne, som standardsituationerne er, det er det bagerste område, der timer han sit løb godt, og Anker scorer med højre fod. Lidt for langt træk, men får den ud og taklet videre til Magdal Hente. Og igen Oliver Lund. Flat indlæg, og det er til Bamba. Og den skal eksekvere. Straffespark til gengæld. Der er fløjtet for straffespark til Joel Chimbamba med kampens dommer Michael Johansen. Og så den her. Ja, et fodboldmæssigt skal vi rose Oliver Lund. Stor energi viser han. Og er der tryk i ryggen på Chibamba, så skal der selvfølgelig dømmes her. Det er svært for mig at se. Og første straffespark i den her sæson, men han har altså sat to ind tidligere. Marcus Festersen, og her sætter han til tredje ind. Det er bare det sværeste sted for ham at spille. Men han har løst fint. Det er godt træk af Nicolaj Ritter. Og der kommer så en stor redning fra Thomas Mikkelsen. Han gør det helt rigtigt i den her situation. Endnu et dårligt sæsonstart, de havde i 2001. Den blev altså fulgt op af en overlevelse. Så skal vi følge den her. Frank Hansen. Og så skal vi have udligning. Nej. Ja, den er altså tungt tab hjem til et hold, der er blevet skilt ad på udebane. Det er for mig tæt på at være det tungeste nederlag, de har måttet indkassere i den her sæson, Silkeborg.